kapacitet og hastighed. Vi har arbejdet med nogle målemekanismer, som også er beskrevet, hvor du egentlig tager udgangspunkt i kundernes behov. På forskellige måder måler kundernes tilfredshed. Helt simpelt kunne man sige 5 spørgsmål til den relevante gruppe, hvordan de opfatter den ydelse, de får fra din stat. Er man tilfreds i dit gamle job med kommunikationen i forsvaret? Nej, måske. Kombineret med nogle længere seancer, hvor man tager fat i folk på et chefniveau, og over flere timer taler igennem, er man tilfreds med den ydelse, du får? Er man tilfreds med de medarbejdere, du har? Leverer de nok? Leverer de hurtigt nok? Er de dygtige nok? Det er jo aftalt om, at når man taler igen om det om 3 måneder, så er der gjort noget ved det. Den sidste del får også den voldsomt positive effekt, at alt det der snak om, at de laver ikke noget, eller de er ikke dygtige nok i staten. Den får du elimineret, fordi du rent faktisk får gjort dine linjechefer medansvarlige for, hvad det egentlig er, der kommer af output fra staten. Hvis noget er helt essentielt ved staten, så er det faktisk, at de leverer et produkt, der er væsentligt bedre, end det linjenheden selv kan lave. Nu talte jeg før om pressemeddelelse. Jo, men alle kan jo skrive en pressemeddelelse, mener de, men det er ikke alle, der kan lave en, der har den ønskede effekt. Så selvfølgelig nogle gange, så kan man blive nødt til at gå på kompromis med kvalitet. Men hvis man går på kompromis hele tiden, så vil man også nå et niveau til sidst, hvor linjenheden de gør det selv. Så kvaliteten skal være i orden. Og hvornår man går på kompromis, det afhænger af den enkelte situation. Men jeg vil sige, den dygtige håndboldspiller, den dygtige fører, den dygtige geværskytte, han kan selvfølgelig også godt ramme rimelig præcist, fordi han har erfaringen, fordi han har uddannelse, fordi han har kompetencer. Ja, der er en også. Ja. Jeg kan godt lide billede nummer 6. Den 6 siger, for der både har overblik og indblik. Ja, det er Christian, så det synes jeg, han skal få lov til at svare på. Der mangler måske, eller du var lidt inde på det, Christian, men der mangler også noget med commitment fra ledelsen, og hvor meget staten er eksponeret. Jeg vil vende til det tilbage til mit svar før, for at gribe fat i det, for at sige, hvis man bare søger et commitment fra ledelsen, og så siger, det er også ufattelig svært at drive den her stat, fordi ledelsen, de forstår mig ikke, så får du aldrig succes med det. Altså, du bliver nødt til at møde din verden i fuldstændig med rank ryg, når du gør det. Jo, men det er det, jeg mener med commitment, det er, at ledelsen skal være, de skal være med i, at vi skal have en stat. Ja, men nogle gange ender staten ud i sådan noget. Jeg forstår godt, det du siger. Det, der bare er min pointe, det er, at hvis staten er dygtig, så behøver du ikke spørge efter commitment. Så får du det. Og sådan typisk var det jo i hvert fald for nogle år siden HR-chefer, der sagde, at vi er ikke med i ledelsen. Vi er ikke med i ledelsen. Det er rigtig, rigtig sødt for os. Der findes jo ingen ledelser, der er med vilje skader deres forretning. Så hvis de kan se, at de kvad det arbejde med at have effektiv forretningsorienteret stabe får en bedre forretning, og så er man med i ledelsen. Så er der commitment fra den øverste ledelse til at bringe en med. Så jeg vil bare flytte det over til et ansvar for dem, der selv beskæftiger sig med det med jer. Dem, der har læst bogen her, og sige, okay, nu møder jeg verden med det, jeg kan. Så skal der nok være nogen, der efterspørger det og værdisætter det og tager det til sig. Yes. Et sidste spørgsmål. Martin, du står derovre og flagrer. Ja. Hvad med situationen i dag? Altså, er det, ser I noget potentiale overhovedet til at effektivisere, eller er der nogle bestemte brancher, hvor I ser et større potentiale? Skal jeg starte med det? Man kan sige, at finanskrisen, det er jo det, som jeg sagde, der står i alle aviserne. Og der kan man sige, som også Peter sagde, nu skal staten godt nok også have en tur. De skaber ikke nogen indtægter, så må også være dem, vi virkelig høvler på. Men hvis man nu tager Anti-Factory-sagen som et eksempel derpå, så tror jeg, at danske banker er så grundigt over, at deres interne kontrolprocedurer ikke var gode nok. Det koster med 60 millionbeløb. Så på den måde så ser jeg faktisk, at finanskrisen kan betyde, at nogle af statene bliver opgraderet. Det er ikke kun det, der hedder kontrol, men det er ligesom det, der hedder forretningsudvikling og fornyelse. Hvis man skal vinde i morgen, så er man faktisk nødt til at forny sig i højere grad, end man gjorde i dag. Så staten kan sikre, at forretningen ikke fejler? De kan i hvert fald understøtte det, og de kan supportere det i en helt utrolig grad. Men selvfølgelig er der også nogle stabe,
med de besparelser, der vil komme her inden for det næste år eller to, der også vil blive hårdt ramt. Men det er meget forskelligt af deres situation i dag, og hvilken branche de er i. Og så er det endnu mere vigtigt, at man kan dokumentere sin ydelses effektivitet og pris. Så der ikke er nogen, der begynder at sige, jamen nu bruger vi advokaten rundt om hjørnet, for han er nok billigere. Nej, man skal over tid have dokumenteret, hvad den advokatydelse virksomhed i tilfælde den koster, er sat den hele tiden i forhold til, hvad en tilsvarende ydelse af tilsvarende kvalitet koster ude i byen. Så alle med fuldstændig gennemsigtighed kan se, det er tungt at gå ned til ham ned om hjørnet. Så kravene til at levere og kunne dokumentere ydelsernes kvalitet, pris, de stiger, og det er der også hjælpeværktøjer til i bogen. Christian, kigger på tiden. Vi havde en plan, så klokken er 17. Så det vi vil gøre, det er at sige tusind tak til jer. Tak fordi I lyttede. Og så vil vi ellers få noget mad, lidt mere drik ind. Så Christian, vi stod derovre Gené. Jeg synes ellers, I skulle hygge jer, minkle lidt, og så vil vi sige mange tak.